Fra rækkehuse med gode haver til midtbylejligheder tæt på bylivet. Struer Boligselskab har boliger for enhver smag. Struer Boligselskab råder over ca. 550 lejeboliger i Struer og omegn. Selvom afdelingerne er vidt forskellige, så er fællesnævneren trygge rammer og nærhed. Struer Boligselskab vil gerne have en god service, og vi er så tilpas lille et boligselskab, så vi har mulighed for at kende alle vores beboere. Og derfor vil vi give en service, der er tilpasset den enkelte. Det giver nærhed, og det giver tryghed for vores beboere. Boligselskabets rækkehuse i Møllegyde ligger tæt på Struers bymidte i en bebyggelse med både ejer- og lejeboliger. Kvarteret er præget af et aktivt miljø blandt beboerne. Boligselskabet har 14 lejeboliger med tilhørende hyggelige gårdhaver. Helt centralt i Struers bymidte har boligselskabet 22 velindrettede lejligheder, fordelt på 2 bebyggelser i Smedegade og Kirkegade. Boligerne appellerer især til mennesker, som værdsætter livet i centrum med de gode indkøbsmuligheder og mange kulturelle tilbud. Lejlighederne er i alle størrelser op til 108 kvadratmeter. Der er dejlige grønne omgivelser og gode forhold for børnefamilierne i boligerne på Vestervold. De 61 boliger spænder fra små etværelseslejligheder til store 4-værelsers. Det betyder et nabolag med en god blanding af unge, børnefamilier og ældre. Struer Boligselskab har flere afdelinger i de mindre byer i oplandet. For eksempel de nye og moderne rækkehuse på Mejersvej i Humlum med lokale indkøbsmuligheder. Her er beboerne tæt på naturskønne omgivelser, fjorden og såmænd også en golfbane. Hjerm er en lille stationsby. Her ligger boligselskabets 16 rækkehuse i et velfungerende lokalsamfund med gode kollektive trafikforbindelser, skole- og daginstitution og indkøbsmuligheder. Rækkehusene har egne haver og er omgivet af grønne arealer. Struer Boligselskab moderniserer løbende sine boliger, fordi det er vigtigt, at boligerne lever op til nutidens krav. I de kommende år bliver de 234 lejemål i afdelingen på Ølbyvej og Voldgade totalrenoveret til moderne, energirigtige boliger med fokus på tilgængelighed. Der bliver både etageboliger og rækkehuse. De fleste får en fantastisk udsigt over Limfjorden. Her bagved ser vi begyndelsen af vores store renovering af bebyggelsen på Ølbyvej og Voldgade. Der kommer 184 nye, moderne boliger med alle bekvemmeligheder. Der bliver store og små boliger, der bliver både rækkehus og etageboliger. Så det bliver noget, der kommer til at passe til en hver smag. Og vi håber, vi får en mangfoldighed af beboere. Struer Boligselskab bygger gode boliger for alle, også i fremtiden.